til en lille filmproduktion om den affaldsfri byggeplads, og det er med bæredygtighedschef Anders Sørensen fra Enemærke & Petersen. Enemærke & Petersen er jo et af de byggefirmaer, som prøver og som på mange planer har været på forkant med bæredygtighed i byggeriet i Danmark. Så det er vi rigtig glade for at kunne præsentere det. Jeg tænkte skal vi lige prøve at komme igennem til Anders ude live fra livesendingen. Anders, er du derude? Kan du holde varmen i skuret? Bestemt. Kan I høre mig? Det kan du tro, vi kan. Så er der noget, ligesom sådan de store instruktører, der siger, før de viser en film, er der et eller andet, du vil fremhæve, eller vil du advare os om et eller andet her, før vi kaster os ud i den? Der bliver en god blanding af en masse tanker omkring det her arbejde, vi har på emission og fossilfri byggepladser, affaldsfri byggepladser, og også lidt om vores engagement i forhold til de her skure her. Så jeg håber, I kan bruge det til noget, og så glæder jeg mig til at fortælle lidt mere om de her skure, vi står ved efter filmen. Altid. Jamen, så tror jeg bare, vi kaster os ud i det, så sæt jer godt til rette, og så kommer der en lille kort videoproduktion her fra den affaldsfri byggeplads. Vi står i Vanløse. Vi står på Klipmøllervej. Her er vi i gang med at bygge en ny daginstitution. Mit navn er Anders. Jeg er bæredygtighedschef hos Enemærke & Petersen. Og den her daginstitution, som vi er i gang med at bygge her, jamen det er i regi af vores strategiske partnerskab Trust, som vi har med Københavns Kommune. Så inden for godt og vel et halvt års tid, jamen så har vi en masse børn, der render rundt på grunden her. Vi har en række tiltag i forhold til bæredygtighed, som vi arbejder med på den her byggeplads. Og et af dem er, at det her er et af flere pilotprojekter, vi har sammen med Københavns Kommune om at lave en emission- og fossilfri byggeplads. Og det betyder, at vi blandt andet gør en ekstra indsats i forhold til at minimere affald. Vi gør en ekstra indsats i at reducere de CO2-emissioner og brugen af fossile brændsler, som nogle af de her konstruktionsmaskiner bag mig bruger. Derudover jamen, så kommer vi også til at arbejde med at blive klogere på, hvor meget vi udleder af CO2 i sådan en byggeproces. Og det gør vi blandt andet ved at koble et netværk af sensorer på byggepladsen her, som skal måle CO2-emissioner, energiforbrug og lyd, larm fra byggepladsen. Det har taget et langt tilløb. Jeg vil sige, at det har taget et langt tilløb i mange år. Men jeg vil sige, at det er for alvor virkelig slået igennem i sidste år. Og der, hvor jeg kan se, at kravene om bæredygtighed er kommet til udtryk i de udbud og de sager, vi har budt ind på. Hos os i Enemærke & Petersen, jamen, så arbejdet med bæredygtighed, det har langt hen ad vejen også taget udgangspunkt i den DNA. Hvad er det, vi laver? Vi laver rigtig meget renovering. Modsat kan man sige, den her nybygsag, som vi selvfølgelig også har en del af, men størstedelen af de projekter, vi laver, det er renovering. Så derfor har en væsentlig del af vores fokus på bæredygtighed, det har også taget udgangspunkt i at kigge på alle de materialer, vi blandt andet får mellem hænderne, når vi renoverer. Der vil ofte være hele eller dele af de bygninger, vi skal ud og renovere, som vi river ned. Det er jo arbejdet, som vi blandt andet har gang i her på Klitmøllervej, med at kigge ind på vores CO2-udledning, mens vi bygger. Og der har vi en indsats omkring emission og fossilfri byggepladser. Jeg tror ikke, vi laver et byggeri, hvor vi ingen CO2 eller udleder her i år. Men vi arbejder hen mod. Vi,
Vi får en forståelse af, hvor i processen vi kan erstatte nogle af de konstruktionsmaskiner, vi bruger, og bruge elbaserede konstruktionsmaskiner. Der, hvor vi ikke kan gøre det, jamen, så bruger vi måske biodiesel i stedet for konventionel diesel. Og på samme måde så har vi også en række forskellige tiltag her på pladsen, hvor vi prøver at reducere affald og undgå spild af materialer. Og der har vi helt konkret nogle samarbejder med Stark på den her byggeplads, hvor vi sorterer, indsamler emballage for de byggematerialer, der bliver brugt. Det er rigtig meget plast. Det bliver indsamlet og afhentet af Stark, når kan man sige, de poser er fyldte, og efterfølgende bliver presset til baller, og så bliver det sendt til genanvendelse. Et andet tiltag i forhold til affald, jamen det er bag mig. Der kan I se, at der har vi blandt andet noget rækværk og nogle afspærringer, som er lavet af træ. Og det her interimtræ, vi bruger her, jamen der indsamler vi også det træ, efter det har, kan man sige, udfyldt sit formål og ageret rækværk eller trapper eller afskærmning. Der har vi et ujern herover, hvor vi indsamler det træ, og det bliver også på samme måde som plasten afhentet af Stark, når vi har et fyldt ujern. Det bliver taget tilbage, det bliver sorteret og lagt på hylderne igen. Så næste gang vi skal bruge noget træ til et midlertidigt formål, så kører vi noget træ, som allerede har været genanvendt, og på den måde så bruger vi ikke nyt eller jomfruelige materialer til netop det her formål, hvor det ikke gør noget, at det er brugt eller beskidt, eller hvad det nu måtte være, men sagtens kan bruges som genanvendt eller genbrugt træ. Et af de områder, vi har blandt andet har kigget på, jamen det har jo selvfølgelig været, at vi har rigtig mange byggesager, hvor det her med at genbruge og genanvende noget af det, noget af det byggeaffald, vi får mellem hænderne, det ikke nødvendigvis har været en del af det udbud eller den byggesag. Og i den sammenhæng, jamen, så har vi arbejdet på at udvikle et værktøj, hvor vi kan relativt hurtigt kan lave en kortlægning af de materialer. Hvad er det, vi står med? Hvad er det for nogle mængder? Hvad koster det ekstra at rive det her nænsomt ned? Og med det overblik i hånden, jamen, så kan vi sådan set gå ind og prøve at tage en dialog med bygherre i forhold til at sige, er det interessant? Er det interessant at kunne dokumentere eller arbejde med at få genanvendt og genbrugt de her materialer? Og hvis det er det, jamen, så har vi jo så også en mulighed for ligesom at gå i dialog med nedrivere og snakke om den ekstra økonomi, der måtte være til at rive det her ned på en mere nænsom facon. Så det er et værktøj, vi har. Et andet, kan man sige, en anden vigtig ting for os, jamen det er jo det her med at få opbygget nogle samarbejder og sådan et økosystem, kan man vel sige, hvor vi pludselig får en række andre aftagere af de her materialer. Fordi vi lykkes med i flere sager selvfølgelig selv at kunne genbruge nogle af de her materialer. Jamen så tager vi nogle materialer ned, for eksempel for Øens Lærgade Skole. Der har vi nogle tegl, der har vi noget træ. Og det kan vi så genbruge på Holbjerg Skolen, hvor vi laver nogle cykelskure og nogle affaldsskure. Og kan genbruge de materialer en til en. I andre tilfælde, jamen, så står vi med en masse materialer, som vi ikke nødvendigvis lige har den rigtige timing i forhold til selv at kunne bruge. Og der er det så vigtigt for os at have nogle andre, som kan bruge de her materialer. Nogle andre aftagere. Og det er jo så noget af det, vi arbejder på også, at få opbygget et netværk og et samarbejde i forhold til det her. Hvis jeg skulle give et godt råd til andre virksomheder i forhold til at komme i gang
med at genbruge byggeaffald og byggematerialer, jamen så er det sådan set meget at handle på det. Det er jo ikke fordi, at kan man sige, det nødvendigvis rummer, at det er raketvidenskab det her, men det er nogle andre processer. Og der ligger også et stort, kan man sige, om ikke andet kreativt arbejde i at sige, jamen, hvad er det for nogle materialer, der kan bruges hvor? Vi har set et stort potentiale i uderum og landskab, og det er fordi, det er en overskuelig risiko. Vi holder toget i gang, vi opbygger nogle kompetencer og nogle erfaringer i at bygge med de materialer. Så for mig er det vigtigt at anbefale i hvert fald i forhold til, at man handler på det, og man starter med at lave nogle lavpraktiske forsøg, og det kan være sekundært byggeri, uderum, landskab, som vil være nogle af de steder, jeg synes, der er oplagt at tage fat på. Inventarområdet. Tusind tak for filmen, Anders. Jeg tænker lige, vi klapper en gang derude, så runger det i hele Danmark. Er du med på linjen? Nu kan vi se dig live. Jeg tror, du skal tænde for din mikrofon, og mens vi lige får teknikken på plads, så er jo meget, det vil være rigtig fint, at hvis I skriver nogle spørgsmål eller kommentarer ud i chatten, så prøver vi at få dem med ind. Man kan også stikke hånden op, hvis man har et spørgsmål, man gerne vil stille. Hej Anders. Tak for en nydelig filmfremvisning. Det var så lidt. Det er jo dejligt at se, at der er nogen, der går forrest og ikke bare snakker om det her, men som gør det i virkeligheden. Jeg tænker bare sådan, kan du ikke bare lige prøve at kommentere på det her? Hvorfor har I valgt at satse på det her område? Fordi jeg ved jo, at det har krævet en hel masse benarbejde for jer at komme i gang med det. Så hvorfor satser I på det her? Du kan jo sige, at der er mange interessante dagsordner for byggeriet at tage fat på. Og i forhold til både klimadagsordenen og hele den ressourcedagsorden, der har vi jo også siddet hos os og så sige, hvor er det, vi kan man sige, sætte et mærke, eller med fordel kan sætte ind. Og fordi vi netop er en af de entreprenører i Danmark, som har med allermest renovering at gøre, jamen så har det været oplagt for os at tage udgangspunkt i alle de her affaldsmængder, vi derfor får mellem hænderne. Altså vi og godt og vel 70-80% af de byggeprojekter, som vi er involveret i, jamen det er renovering. Og det betyder jo, at vi i mange af de projekter står med hele eller dele af den her bygningsmasse, som i dag bliver taget ned på konventionel vis, men hvor der egentlig er et bjerg af stadig rigtig gode materialer, som potentielt kan få et nyt liv i et andet byggeri, eller et andet sekundært byggeri, eller et uderum, eller noget andet. Så det har ligesom været en af, jeg vil sige, kardinalpunkterne og sådan et anker lidt i at sige, jamen vi går ind på den her dagsorden. Der er mange dagsordener i forhold til cirkulært byggeri. Man kan også gå ind og arbejde mere med design for adskillelse, eller hvad det nu måtte være, men vi har valgt at tage udgangspunkt i, at vi kvæg vores engagement i renovering, står med rigtig mange materialer, og dem vil vi godt give et mere meningsfyldt endedestination om muligt. Det har i hvert fald været en del af kimen til nogle af de her indsatser. Hvordan fungerer det i praksis, når I skal sortere derude? Hvad er det ligesom for noget logistik, man skal have indført og arbejdsgangen? Og sådan? Altså ryger det direkte sortering, eller ryger det et sted hen først, og så er der nogen, der går og plukker det? Jamen, langt den ad vejen, kan man sige, så har det her, så har affaldsområdet jo for os
det har jo ikke rigtig været noget, kan man sige. Altså, det har ikke været et område, som vi som entreprenør direkte har blandet os i. Vi har entreret med nedriver, der hvor vi måtte have en nedrivningsentreprise, som deler vores byggeri. Og vi har entreret med en affaldstransportør, City Container, HC Container, eller hvad de nu måtte hedde, som har hjulpet os med at sørge for en hvad kan man sige, affaldshåndtering på byggepladsen. De stiller nogle container op, de henter dem med regelmæssig mellemrum, så de nu bliver fyldt. Og det, som den her, kan man sige, dagsorden har gjort, jamen det har været, at man pludselig er gået fra at have det lidt ude i en strakt arm, har kunne se, at det her, det rummer et potentiale for at skabe noget mere værdi for vores bygherrer, for vores kunder. Der er nok også noget økonomi et sted i det. Vi oplever en efterspørgsel på flere genbrugsmaterialer. Og pludselig så kan man ligesom sige, jamen, så sidder vi egentlig selv på en stor del af hele den her, kan man sige, leverancekæde for genbrugsmaterialer, kvæg vores mange byggeprojekter. Så det, der sker på pladsen, det er jo, at vi fra og putte de her materialer ned i de respektive containere, som står på pladsen, jamen, der bliver pludselig bygget et ekstra lag på, hvor man ligesom siger, jamen, de her materialer bliver lagt ud, og i stedet for, at de skal ud til Noreco eller RGS Nordic, som er affaldsmodtager, jamen, så har de pludselig måske en anden endedestination. De skal ud til byggefabrikken i Glostrup, hvor vi har bygget de her skure sammen med Niels, eller de skal ud til Genbyg, eller de skal ud til Anders og Københavns Kommune i Bådshavnsgade, Sydhavns Genbrugscenter, eller hvad det nu måtte være. Altså, der er nogle andre endedestinationer, som ikke måske er de her affaldsmodtagere. Og det er jo det økosystem, kan man sige, og det netværk, som vi skal have opbygget. Og det er jo også en helt anden dialog, vi har med nedriverne. Fordi pludselig, jamen så kan de ikke komme med den store gravmaskine vælte hele huset. Men måske er de nødt til at stille noget stillads op, hvis vi skal halve teglene ned, uden at smadre dem alle sammen. Og måske skal vi have den store kran i spil, hvis vi skal halve tagspærene ned, når man ikke bare mere kan save dem over i stykker på 1 meter og smide dem ned gennem en tunnel og så videre. Så der følger mange nye overvejelser med, som vi skal forholde os til, også i vores kontrakter med alle de her samarbejdspartnere, fordi vi beder om mere. Og noget af det kører selvfølgelig på goodwill, og det har du kunne gøre her i sådan en opstartsfase, kan man sige. Men det er også noget af det, vi skal øve os på og prissætte og blive dygtigere til i kraft med, at der kommer volumen på og skala. Så det jeg hørte dig sige, Anders, det er spændende det her, men det er virkelig, at I prøver at undgå nogle mellemlager, altså det skal ryge direkte videre til dem, der skal modtage det så vidt muligt. Er det sådan? Præcis. Jo, yes. Præcis. Altså, altså lager er dyrt. Rigtig dyrt. Og det giver ikke mening, vi har et lager kan man sige, i Jylland eller et andet sted, som, hvor der kan være en billig grund, altså så går der rigtig meget transport på tingene. Så vi har jo virkelig forsøgt, og specielt også med udgangspunkt i nogle af de erfaringer, vi har gjort os med Næste Skur her og Københavns Kommune, hvor vi reelt set står med en portefølje af byggeri. Så nogle af de her smukke tanker har jo været, at i kraft af, at vi har så stort et kendskab til, hvad der er af andre byggerier. Nu har vi har haft en portefølje af byggeri for Københavns Kommune, så har det jo været teoretisk muligt at prøve at tænke nogle af de materialer ned, vi tager ned på Ølslærgade skole på Vesterbro, og prøve at tænke dem videre ind på i et affaldsskur i Brønshøj, kan man sige. Fordi vi netop har et overblik over de tidsplaner, og kan løfte os ud af det enkelte byggeprojekt, og ikke netop står med den her lager udfordring, vil jeg kalde det. Ja. Men ingen tvivl om, at det kunne være, altså, det koster penge,
lager, og kan man bypasse det, jamen så er det bestemt formålstjenestligt for hele business casen, kan man sige. Ja, vi har Jakob Lund har et spørgsmål. Jakob, vil du stille det på mikrofonen? Ja, det vil jeg godt. Kan I høre mig? Ja. Ja, det er godt. Ja. I forhold til, når I river, altså hvordan kommer andre håndværkere til de materialerne, der bliver pillet ned? Det er jo der, hvor, og du er ikke på det i forhold til opbevaring og lager og sådan noget. Nu er jeg selv lidt enmandsfirma, som gerne vil hjælpe til sådan noget her, men jeg har jo den udfordringen, at fra det tidspunkt, jeg har givet tilbud til det tidspunkt, hvor jeg skal aflevere produkt hos kunden, der ved jeg jo ikke, om det her genbrugsmaterialen eksisterer stadigvæk, og hvordan kan man komme til det, og hvordan flytter man materialerne fra for eksempel hvor de nedrivningsprojekter I har til et mindre andet firma, som ikke nødvendigvis er ingen i jeres logistik? Jamen den måde, det foregår på i dag, det er jo, at vi er jo interesseret i det, men langt hen ad vejen, så er de nedrivningsfirmaer, vi bruger, de er jo også interesseret i det. Altså, så de er jo også ude efter at finde nogle muligheder for at afsætte nogle af de her materialer, der hvor det måtte give mening. Men det er jo meget, det er et godt spørgsmål, fordi det er jo meget et, det sker meget, hvis timingen er rigtig i dag. Det er lidt på den bekostning, at er man heldig, og timingen lige er der, jamen så lykkes det. Og er det desværre tilfældet, at fra nedrivningen sker, og man står med de materialer, og der er lidt for lang tid til, at de skal genbruges igen, jamen, men så ligger de der, og så kan der være lidt en tendens til, at det ender som affald, kan man sige, på trods af gode intentioner. Det har i hvert fald været min oplevelse, også bare med, kan man sige, med nogle af de materialer, vi har haft liggende, altså, at går der for lang tid, og ligger det ude, og udenfor, i vind og vejrlig, så bliver det affald, som man oprindeligt troede, det måske var, og ikke de genbrugte materialer, som der var perspektiv for. Så der er noget omkring timing der, og der er helt klart også noget omkring nogen, der tager den bold, der hedder lager, altså, og tænker genbygge lidt på den store klinge, ikke? Altså, hvor man har mængder og volumener af materialer, som løfter sig lidt ud over herre og fru Jensens behov, men op i en større skala, ikke? Men ellers så, altså, der er mange gode platforme. Der bliver også nævnt, Mette nævnt, tror jeg, Byg Cirkulært, ikke? Hvor man så prøver at arbejde med at lave det her match mellem de her materialer. Altså, ved man, hvad der skal rives ned, og allerede flere måneder før, jamen, så er det muligt at lave en annonce på Byg Cirkulært, og rent set så er det så, og måske er man så heldig der at kunne sige, at der kan laves et match. Så hvis du står og byder ind på et projekt, og du kan se, at der ligger så mange 100 kvadratmeter tegl, og så mange meter træ, så er der mulighed for at sætte dig på det og bruge det. Men det er et lille vindue, man ligesom skal ramme, som ting er lige nu. Det er spændende, Anders. Der er en lille ekko på din forbindelse. Jeg tror, den er dobbeltfilmning. Der lige måske slår lyden fra en af stederne. Og så, vi har et par spørgsmål her i chatten om det kortlægningsværktøj, du nævner. Er det et værktøj, som I har udviklet specielt, som I kunne have adgang til, eller er det et værktøj, som andre også kan komme til? Og, altså, hvad går det værktøj ud på? Ja, jeg prøver lige at tage lyden fra det ene sted, så må du godt lige sige, om I fortsat kører mig. Vi kan sagtens høre dig. Fint. Nu kan vi ikke høre dig. Nej. Så tager jeg lyden på igen. Ja. Godt. Det er bestemt et værktøj, som I alle sammen kan få fingrene i. Det er et værktøj, som vi har udviklet sammen med Teknologisk Institut og Nedriveren Tjerning og Det Kongelige Akademi, Arkitektskolen i København.
Og det har været et forsøg på at lave et bud på et værktøj til at lave en hurtig ressourcekortlægning. Altså vores udfordring har været, at de fleste af de projekter, vi står med, de er jo landet med udgangspunkt i, at der skal laves en konventionel nedrivning. Det tager en vis tid, og skal vi ind og nedrive nænsomt, jamen så har vi brug for ligesom at kunne synliggøre et potentiale over for bygherre i forhold til at få lidt mere snor til at gøre det. Så det her værktøj, det kan jeg sagtens smide link op til, og det er selv et værktøj, vi begynder at bruge nu sammen med bygherre, eller har brugt, hvor man på relativt kort tid, en dags arbejde, kan lave et hurtigt bud på at sige, hvad er der potentialer for at genbruge det her? Hvad koster det ekstra at nedrive nænsomt? Og hvad er der også af potentialer for CO2-besparelser ved at substituere nogle af de jomfruelige materialer med noget af det her genbrugte? Så det har sådan tre aspekter, hvor man også kan se lidt, hvis jeg har et byggeri her, jeg har 1000 kvadratmeter tegl, hvad er spildprocenten, og hvad kræver det af ekstra udstyr for nedriver og nedrivende nænsomt? Så bygherre kan få en hurtig vurdering af et potentiale for at genbruge de her ting hos sig selv. Og det deler vi meget gerne ud af. Okay, superspændende. Vi har et spørgsmål i chatten. Det er Dorte Lykke Hvid Jakobsen, der spørger om det her, om det ikke kan give nogle problemer i forhold til affaldsbekendtgørelsen, i forhold til traditionel affaldshåndtering og krav om anvendelse af affald. Er det noget, I støtter på? Ikke umiddelbart. Altså, det har ikke været nogen problemer i forhold til, i forhold til de projekter, vi har lavet. Mig bekendt. Altså, som jeg lige husker det, jamen så går vi jo ind og laver en indikation af, hvor meget affald vi forventer, der kommer på et givet projekt. Vi skal dog stadig dokumentere, at i stedet for, at de her 50 rummeter træ, de ryger til Noreco, jamen så er de røget ud på byggefabrikken i Smedeland og indgår nu i et sekundært byggeri. Så på den måde, så er det ikke fordi, at man fjerner kravet om at dokumentere, kan man sige, hvor materialerne går hen. Det er bare en anden, kan man sige, endestation. Håber, det var svaret. Helt sikkert. Nå, vi skal videre lige om lidt, og så jeg håber, du vil fortælle lidt om skuret, men bare lige før vi går derhen, kunne vi... jeg kunne godt lige tænke mig at vide, altså jeres kunder, de bygherrer, som jeg arbejder for at bruge de her nedrivningsteknikker, er det noget, de synes er vigtigt, og er det noget, man kan tage en mere pris for, at man siger, vi laver affaldsfri byggeplads, hvis det er noget, du har en holdning til, eller man vinder nogle opgaver, fordi man har det her indarbejdet som koncept? Det mener jeg helt sikkert. Altså... det er der ingen tvivl om, at og det har jeg også sagt til Niels. Altså, jeg tror da helt sikkert, at vores de erfaringer, vi har gjort sammen og vores engagement i det her, altså det man skal huske på, det er jo, at de her skure, jeg står ved nu, de adskiller sig radikalt, kan man sige, fra resten af vores forretning i den forståelse, at det er klart mere bæredygtigt, men det er også et væsentligt mindre byggeri, end vi ellers råder med. Normalt, jamen så vil de mindste byggesager, vi råder med, vil være 50 millioner, og ligger meget ofte på 300 og 400 millioner og op til flere milliarder. Altså, så på den måde er det jo et nyt produkt og et nyt engagement, kan man sige. Men det er helt sikkert noget, som har givet en stor værdi, og også i dialog med kunderne om, at vi sidder med nogle erfaringer i at bygge med genbrugte materialer. Og jeg kan se nu også, at efterspørgselen på noget af det her, når vi får tilbud ind her, bare fra januar her til nu, jamen så kan jeg se, at der er flere og flere sager og bygherrer, som har fået øjnene op for at sige, sidder vi med guld? Altså det, man tidligere...
bare har betragtet som affald. Det oplever jeg i hvert fald, at der er en anden bevidsthed om i dag nu. Kunne I gøre noget her? Det kan godt være, at der ikke nødvendigvis følger penge med lige nu, men de har en interesse på det. Og så må vi jo, altså, som min hypotese om at have et værktøj, som kan give det her hurtige overblik, det ikke er, den holder meget godt indtil videre i forhold til de udbud, der kommer. Fordi det ikke altid er, at der er en halv eller en hel million til at lave en 100 sider lang rapport med visuel dokumentation, alle materialer og alt muligt andet. Men der er brug for det der hurtige overblik for ligesom at kunne synliggøre. Og hvis vi så lykkes med at bruge to af fraktionerne, altså alle tegnene og alt træet, så er vi længere, end vi var i går. Så det er noget, der er forretningsmæssigt set batter og er i gang med at vinde rigtig stor indpas, som jeg oplever det. Det er godt at høre. Super spændende. Anders, I tænkte, altså fordi det er jo en snak om noget, der sker det her. Det er ikke bare en flot PowerPoint, det er noget ude i virkeligheden. Så jeg tænkte simpelthen, om du kan have lyst til at give os en præsentation af næste skuret ved Skolen med Bylovsvej på Frederiksberg. Og jeg skal lige bede jer andre om at slukke på jeres kamera, så vi kan få mest muligt af Anders' film ud på skærmen. Jeg kan se. Ja. Så en lille tur til genbrugsskur. Vi er klar? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Det kan være, at jeg lige vender kameraet om, så I ikke skal se på mit fjes, men jeg vil jo også lade, altså jeg laver en tur her, og så kan Niels jo altid det er jo hans drejer. Ja. Jeg skal lige høre Jan. Hvad? Okay. Jan derude. Hvis du kan slå noget fra på din også. Kamera. Nå, du kører bare på, Anders. Ja, jeg får lige at vide her to sekunder. Det kan være, at vi lige skal over på det andet kamera. Hvor lang tid tog det at bygge det skur, ja, vi står ved? Ja, det er så. Der var Jens. Jeg tror, vi er ude i en måneds arbejde, eller noget i den dur. Du må godt bryde ind her, Niels. Jamen, det er rigtigt. Det var over sommerferien sidste år, og der blev præfabrikeret inden sommerferien, og så blev de sat op. Der var tre skure ude på stedet der. Ja. Så blev de sat op i løbet af, jeg tror, halvanden uges tid per skur. Så det er vel en måneds tid, jeg er på montagen af to mand. Yes. Jeg laver lige jeg starter lige her, og så kan det være, at vi hopper over på en anden kamera, når jeg lige bliver prikket på skulderen. Skal vi ikke aftale det? Og så smider jeg lige, så vender jeg lige kameraet om her. Det er fint. Yes. Det første skur, vi står i, jeg tager lige den store panorama her. Det første skur, vi ser her, det der kendetegner her byggeriet her på skolen ved Bylovvej, det er, at der er lavet tre skure. Og det her er det første, kan man sige, af de her næste skure, hvor man også har tænkt bro ind som udeskole. Så der er lavet et skur her, hvor eleverne, og specielt i de her coronatider, de har kunne lave noget udeskole på de tidspunkter, hvor det nu måtte have været relevant. Der er nogle tavler og belysning og nogle borgere, der kan flyttes rundt. Det, der kendetegner, kan man sige, hele ideen, og det kan Niels selvfølgelig også snakke meget mere om, men det er jo, at det er tænkt modulært. Altså selve grundkonstruktionen, den består af de her tykke bjælker, sådan bindingsværk inspireret. Og inde i de her fag, kan man sige, og det her bindingsværk, jamen så er lavet nogle, så er lavet en lang række præfabrikerede moduler, som egentlig bliver sat fast med kranskruer. Og på den måde så bliver der selvfølgelig arbejdet med at industrialisere
at masseproducere, kan man sige, i forhold til at komme ned i pris, og også kunne lave, kan man sige, til lager, når det først begynder at tage rigtig meget fart. En anden detalje, jeg også godt vil pege på, det er de her skruefundamenter. De har jo også efterhånden ramt byggemarkederne i det ganske land med mange forskellige leverandører af det. Vi har fremtidens på det her. Og en af de ting, som også er dyrket i den her løsning, det er jo det faktum, at vi arbejder med at lave så meget af det her på fabrik som overhovedet muligt. Og det gør vi jo for at kostoptimere og præfabrikere. Og der kan man sige, at og undgå, kan man sige, så meget montagetid som overhovedet muligt. Og der kommer de her skruefundamenter altså ind i forhold til, at der er lavet et innovativt beslag, som Niels har været tovholder på sammen med Rune, som gør, at det kan indoptage nogle af de hvad kan man sige, skævheder og vridninger, som jo er noget af det, man oplever med genbrugt træ. Og også har været noget af det, som vi ligesom har måttet eller har udfordret os, vil jeg så sige. Det her, det adskiller sig jo noget mere for det træ, vi går ned og køber ned i byggemarkedet, og stiller også nogle krav til nogle flere tilpasninger på stedet. Og det er så nogle af dem, vi har forsøgt at imødekomme, kan man sige, ved at lave sådan en stolpesko og bruge de her skruefundamenter. Og samtidig så, hvis man ønsker at fjerne skuret, jamen så er der ikke en masse beton, der skal op i jorden, men de her skruefundamenter kan reelt set skrues op igen og genbruges et andet sted. Så den er blevet tænkt helt ud, kan man sige, den cirkulære tanke. Nogle andre aspekter, som jeg kan sætte lidt fokus på her, det er jo også, de her sternbrædder. Og Niels, der må du godt lige komme ind med det der japanske ord. Altså, det er jo burnt wood, som vi bruger her, men jeg mener, det er, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, en eller anden japansk teknik. Man kalder det soshugiban, men det er altså også en teknik fra vikingetiden, så vi har ret til også at kalde det en dansk kulturarv. Åh, det er stærkt. Det er stærkt. Og det er jo i forhold til at beskytte træet, kan man sige, eller det træ, som er direkte udsat for vind og vejrlig, at det kan holde til det. Og ellers så vil jeg jo sige, at noget af det, som har inspireret vores håndværkere også ved at gå ind i det her samarbejde, det har også været, at der har ligget et interessant kompromis i at dyrke nogle konstruktionsdetaljer, som vi måske ikke har på samme grad i det industrialiserede byggeri i dag, og som jeg jo synes har været vigtigt at holde fast i, og som er noget af det, som Niels har dyrket. Og omvendt så har det skulle møde en industrialiseret produktion ude på byggefabrikken, for også at se på, for det til at hænge sammen økonomisk, altså fordi vi er jo også ude i et marked, hvor vi langt hen ad vejen har skulle konkurrere med stålskuer, og hvad der ellers måtte være af relativt ærgerlige løsninger på det her område, på cykel- og affaldsskuers område. Så der har ligget en interessant, kompromis og dialog i forhold til det. Anders, vi er på sidste minut af rundvisningen. Ja, jamen altså, jeg holder mig meget til det her. Vi har udeundervisningsskur. Vi har også et depotrum her. Altså, der hænger jo alt fra rulleskøjter og bolde og alt muligt andet. Og så har vi et affaldsskur herover, som er dem, vi har lavet flest af. Kan man sige. Jeg kan godt lige hurtigt vise et par container herinde. Anders, så du også kan vise, der er græs, eller undskyld, sedum på taget. Nå ja, for fanden. Yes. Men det her, det er jo så affaldsskuret her. Og så er der jo lavet... Og se det op, ikke? Og så vil jeg jo sige, at så er der jo kommet en lang række ekstra ting på os efterfølgende. Der er lavet...
Der er lavet rækværk, der er lavet bænke, osv., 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 så det vil jeg ikke indtage. Men vi er glade for det her i ERP, fordi der ligger alt det her, det hele det her spørgsmål om at dokumentere kvaliteten. Vores håndværkere, Niels, jeg selv, vi kan jo godt kigge på det her træ og så sige, se på overringene og sige, det var da en vanvittig god kvalitet. Men vi kan ikke dokumentere det. Der er ikke nogen tekniske afprøvningsmetoder, som ligesom kan blåstemple det. Og det gør, at vi jo også for vores vedkommende er optaget af at minimere de risici, der er ved at bruge genbrugte materialer. Og der er uderum og sekundær byggeri. Det er et super godt sted for os at gøre de her erfaringer, som vi har gjort sammen med Niels. Og det er fortsat noget, vi vil dyrke i forhold til også at blive skarpere og klogere på at få tænkt ind i facader på de større bygninger og hvad der ellers måtte være perspektiver. Jeg tror, det er det. Fantastisk. Tusind tak for rundvisningen, Anders. Vi gør det simpelthen det nu, at det her det er en cliffhanger. Jeg ved, I sidder, alle sammen sidder med en masse spørgsmål til Anders og til Niels. Og dem kan I gå tyk på i præcis 8 minutter. Små 10 minutter, vi mødes. Vi holder en pause, hvor I lige kan strække benene, fylde kaffekopperne op. Og så mødes vi igen klokken 15:40 sharp. Er klar til anden halvleg af vores digital studietur her omkring cirkulært byggeri. Skal lige høre om Niels, om du sidder klar derude? Ja, jeg sidder her. Det er godt, fordi så forestiller mig, at vi gør det sådan, at hvis nu du holder din præstation, og så samler vi spørgsmålene efter der, fordi det kan være, at du kommer omkring på nogle af de punkter, som Anders ikke har fortalt. Så hvis du deler din skærm, så får du bare lov til at overtage showet her. Så rigtig hjertelig velkommen til Niels Jakubiak Andersen, direktør i Neste, en af de her nye spillere inden for cirkulært byggeri i Danmark. Og du er jo arkitekt som baggrund og har valgt at gå ud og starte den her virksomhed. Så det glæder vi os rigtig meget til at høre mere om. Så velkommen til, Niels. Jamen, tak skal du have, Søren, og tak, Anders, for en fremragende rundvisning. Det er dejligt at vide nu, at jeg har en tourguide, jeg kan sende i marken, når det bliver nødvendigt. Jeg har lovet at fortælle meget hurtigt, cirka et kvarter omkring baggrunden, retningsmodellen og processerne, og ikke så meget om alle skuerne, så det vil jeg bestræbe. Jeg skifter her. Det er sekundære byggeri for træer, det er ambitionen. Og hvis vi gør det i Danmark, altså det, at vi det sekundære byggeri med genbrugte materialer, så er det bare 40.000 ton CO2 om året i Danmark. Altså om året. Og det er simpelthen fordi, vi har 300.000 kvadratmeter sekundært byggeri, der skal opføres, udskiftes om året i Danmark. Byggeaffald har vi også rigeligt af. Vi har 5 millioner ton om året, vi producerer. På træfraktionen, der taler vi om ca. 100.000 ton rent træ, og omkring 100.000 ton træ, der ikke er rent. Heldigvis, som mange af os ved, så er det jo ikke fuldstændig forskelligt, hvad der kommer ind af affaldstræ og tømmer. Det er faktisk ret ensartet og høj kvalitet ofte, fordi det er, som jeg plejer at sige, det er fra dengang, at træerne voksede langsomt. Specielt den 5-5 bjælke, I kan se her ved siden af, det er jo smukt og dejligt kernetæt træ. Det, som jeg vil fortælle lidt om, det er vores cirkulære model her, og jeg forventer ikke, at I kan nå at læse det hele, men jeg håber, I kan få en idé om, at på den ene side, så kan man sige, så er vi bare et tandhjul imellem alle de andre tandhjul, og det, der er helt afgørende, er selvfølgelig, at der er nogen, der skubber til systemet, og med det mener jeg selvfølgelig nogen, der efterspørger løsningerne. Altså bygherrer, enten i driftsorganisationerne, som skal udskifte skure, eller
eller som en del af deres bæredygtige renoveringer eller nyudvikling efterspørger cirkulære løsninger. Det er vi helt afhængige af, fordi ellers er det lige meget, hvor cirkulære vi er, så står vi simpelthen stille, hvis ikke der er den efterspørgsel. Det man så kan se i vores setup her, det er, at I kan se, at næste er herinde i midten. Og det er vi, fordi at der er nogen, der skal drive det her i en cirkulær model. Vi kalder det en circular chain operator, og det er ikke et ord, vi har fundet på. Det er et begreb, man bruger inden for cirkulære forretninger. Altså, hvem er det, der sikrer vejen fra gennem hele værdikæden fra salg til udførelse? Og det er mig, og det er næste, der gør det. Og vi designer også og styrer sådan set også processerne. Men vi har en række forskellige samarbejdspartnere, og uden dem ville vi heller ikke kunne gøre noget som helst. Så var der ikke noget at styre, så I kan se nedriverne, Tjerning, Søndergaard, affaldsselskab Ærkes Nordic og nogle af de kommunale affaldsselskaber, vi begyndte at gå i samarbejde med. Vi har ingeniører med, vi har Enmærker Petersen selvfølgelig, som I ved her, som både har præfabrikation og montage. Vi har anlægsarbejde, vi har fundament, vi har el, og vi har retrofittet lamper fra Fisher Lighting, og vi har genbrugte solceller og genbrugte sedum. Så det er en række forskellige aktører, og det er en proces, som nogen skal støtte. Vi har heldigvis nogle kunder allerede, som er dem, der skubber de her ting i gang i øjeblikket, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Det er en af de ting, der gør, at kunderne for os, tror jeg på, det er, at vi har lavet sådan en full service løsning, hvor kunden kun har én indgang til den her løsning. Og så kan man sige, så styrer vi fra næste alt det bag kulisserne. Men det kan vi ikke gøre uden det her vanvittigt vigtige samarbejde på tværs af værdikæden, som Anders også har været inde på flere gange i hans gennemgang og præsentation. Og en af de vigtigste aktører i det her for os, det er jo Enemærker Petersen, fordi de er en stor entreprenør med adgang til mange ambitiøse bygherrer, men også en masse god erfaring med at prefabrikere. Og uden samarbejdet på tværs, forstået på den måde, at der er ikke nogen, der har løsningerne fra starten, men vi finder dem sammen, så vil vi ikke komme i mål med alle de krav, der er til vores produkt, både på kvalitet og på økonomi, ikke mindst. Og det, man kan sige, at der er lige så vigtigt for os, det er, at vi udover at være cirkulære, det er, at vi også kan tænke det i en industriel skala, fordi det er der, vi får et reelt aftryk, og det er der, hvor vi måske får mulighed til at lave en mere generel omstilling af hele byggebranchen. Og der skal skala og volumen til. Og der har vi fundet ud af, at for at få en industriel skala, ud over de aktører, jeg nævnte før, så er der et helt afgørende sted, som jeg har markeret her, som handler om, at vi skal sikre, at de materialer, vi bygger med, de ikke ender med at være for dyre, når vi går i gang med at bygge. Og det kan vi kun sikre ved at være ekstremt effektive i hele processen fra den selektive nedrivning til at de ligger klar som byggematerialer. Og hvis vi ikke er effektive med forskellige nedriver og bedt dem om at afrense materialerne og lægge dem på lager, til vi skulle bruge dem, eller selv afrense materialerne. Det vi har fundet ud af, det er, at vi manglede faktisk en aktør i vores setup her. Og den har vi nu fået på plads, og det har vi gjort med RGS Nordic, som I kan se, der står. Og for jer, der ikke kender dem, så er det jo en af Danmarks største affaldsselskaber. De modtager en tredjedel af alt byggeaffald i Danmark, og de er 42 steder rundt i landet. Og det vil sige, at nedriverne kender dem rigtig godt. De kører dagligt til dem og afleverer deres affald. Og der ser vi en kæmpe mulighed for at sådan set lægge opgaven, der hedder modtagelse, afrensning, sortering, opskæring og lagerføring hos dem. Og i virkeligheden være med til også at hjælpe dem i gang med at gå fra at være affaldsselskab til at være fremtidens materialleverandør. Det synes vi er ret spændende, hvis det er sådan, at affaldsselskaberne kan gøre det. Fordi det løser også det andet problem, som Anders var inde på i forhold til lager. Det er aldrig sådan, at det lige passer, det er i hvert fald sjældent, at det lige passer med, at materialerne bliver pillet ned, og så skal de bruges et andet sted. Der er altid en mellemled.
Og det kan man lige så godt tænke strategisk ind i, efter min bedste overbevisning. Vi har simpelthen testet det ude hos RGS Nordic. I kan se, der er en kæmpe bunke træaffald her, som Søndergaard Nedrivning har været så venlig at køre ud til test. Og det har vi så fået sorteret og ordnet og taget tid på, hvor lang tid det tager at udvikle processer for, hvordan kan man gøre det på en effektiv måde. Og det vigtigste her, det er jo, at nedriveren får det afleveret i nogle typer fra starten. Det skal vi løbende blive bedre og bedre til. Så kan vi sortere det herude og sådan set gøre det klar til at bygge med. Og så ligger det egentlig, som vi stort set kender det fra virgine træprodukter. Så vi har ligesom identificeret, kan man sige, nogle meget vigtige strategiske partnere i forhold til en industriel skalering af det her koncept. Og vi har så også kunne se, at når vi taler træmaterialer, så går vi så ligger der en økonomi i at gå fra affald til byggemateriale, og det er cirka gange 8. Altså det kan være gange 9 eller 10 eller 7, men det er i det lag fra hvad man betaler cirka 500 kroner per ton for at komme af med træ til hvad det ender med at være værd som i ton. Så det vil sige, at den proces, jeg lige har omtalt, den skal jo kunne klares inden for det spillerum. Ellers så har vi ikke løst opgaven. Det er sådan, jeg vil vende om. Selvfølgelig har vi nogle ekstra kvaliteter, som vi dyrker i vores design, og det har jeg også set forhåbentlig nogle eksempler på, at det er på en eller anden måde har en større og en højere værdi end virgint materiale. Så det fokuserer vi på, frem for kun at fokusere på besværet ved at trække søm ud, som I kan se derovre. Der er de andre processer, jeg også omtalt omkring sortering og opskæring af tømret, hvor vi løbende udvikler metoder til at bearbejde det træ, vi får ind, enten ved hjælp af et savværk, som I kan se her til højre, eller ved hjælp af andre opskæringsmetoder. Og det hele det handler sådan set om at gøre det mest muligt lean i forhold til den her skalering. Så kan man sige, så kommer næste proces, som hedder præfabrikation af moduler, og det er jo noget, Enemærke Petersen er Danmarks mester i. Så der kan man sige, der er det måske i høj grad os og mig, der har skulle lære fra dem, og hvordan sætter vi det system i værk, og kan man sige, at trækker på den viden, som der allerede ligger derude. Vi har bevidst fra starten designet skurene som et modulært koncept, som Anders også var inde på, sådan at vi både får en meget hurtig montage, men også hvad skal man sige, så høj gentagelsesværdi fra skur til skur, så løsningerne er de samme. Og samtidig gør vi det muligt for den enkelte kunde at få præcis det, man ønsker, det udtryk, man ønsker. Og det er jo ikke kun, kan man sige, i forhold til kunden, det er også i høj grad i forhold til stedet. Altså, hvad er det, der passer til stedet? Det vil være forskelligt. Så vores system rummer mulighed for både at være sådan et lidt mere moderne udtryk, som med et fladt sedumtag ud til skæl, for eksempel, hvor der også er nogle krav til højde i skæl. Og så til at være lidt mere sådan traditionel sadeltagsløsning, som I også kan se her. Dybest set er det samme designmodul, der ligger inde bagved. Og der kommer jeg frem til en anden pointe i forhold til forretningen, og det er, at I kan huske, at jeg nævnte, at det var gange 8, hvis man gik fra affald til materiale. Hvis man går fra affald til produkt, så kan man gange med i hvert fald 100, måske 120. Og det er det, der gør det interessant, og det er også det, der gør det muligt for sådan nogen som os, at lave et reelt konkurrencedygtigt produkt i markedet, fordi vi har styr på at effektivisere alle led i hele værdikæden. Og det vil sige, at vi gør ikke det, vi plejer, vi gør det, der er smart. Og så har vi et spillerum her, der er også tilstrækkeligt stort til, at vi kan ende med at lave en indtjening på det.
Nu skal jeg huske at sige, at vores koncept der indbefatter også arkitekter og ingeniør rådgivning, som typisk jo er en del af det at få et skur. Altså der er nogen, der skal tegne det, og nogen skal søge byggetilladelse. Og det er også en del af vores leverance. Og der har vi så et koncept her som med næste skud, som er markant bedre livscyklus end de andre på markedet. Både det virgine malede træskur og det galvaniserede stålskur. Og det aftryk, vi kan måle på vores CO2-udledning er markant forskelligt fra de to eksisterende løsninger. Der, hvor vi nogle gange møder udfordringer, det er, at selvom vi har det bedste totaløkonomiske produkt, så har vi også et produkt, som i udgangspunktet er en lille smule dyrere end et malet træskur med tagpaptag eller et galvaniseret stålskur. Et galvaniseret stålskur har jo det problem, at hvis de sælger det på at være vedligeholdelsesfrit, så betyder det, at det ikke kan vedligeholdes. Og det betyder også, at det dør efter omkring 15 år, så er det rustet, og så bliver det skiftet ud. Så det vil sige, at i praksis målt over 30-40 år, så bliver det den dyre løsning. Den billige løsning ender som regel med at blive den dyre. Og det er klart, at det er vigtigt, at dem, der udbyder de her ting, eller den driftsorganisation, der efterspørger det, har fokus på det. Vores design kunne I se for eksempel med de store udhæng på det skur, Anders viste, eller de terrassebrædder, der sidder på de flade skure, er lavet til at kunne stå ude i regnvejr og sådan set holde i 30 år. Og det er vi ved at få Teknologisk Institut til også at verificere. Men det koster lidt mere i anlægssum, og det skal man ligesom, være med på. Vi kan ikke levere det til samme pris som en galvaniseret stålskur. Vi kigger så ind i andre forretningsmodeller samtidig og håber på i løbet af i år eller senest fra næste år, at vi kan komme ud med en model, der hedder skur som en service, hvor vores kunder sådan set kan få skur på en form for abonnement, det vil sige en finansieret løsning, men også en løsning, hvor vi går ind og garanterer 30 års driftgaranti. Og det giver den tryghed til kunden, at når man har lagt i den her betaling mundtligt, så står der også et skur i de næste 30 år. Så er det ikke kun på papiret, så sker det i praksis. Og det gør også, at vi mener, at vi kan blive fuldt cirkulære ved, at vi kan sikre en take-back-ordning på materialerne. Mange af de materialer, vi bruger, for eksempel teglstenene, har en levetid på 200-300 år, og de fleste af dem har kun haft en 60-80 år, nogle gange kun 40 år på et tag i forvejen. Så de kan sådan set godt sidde på en 5-6 skure, inden at deres levetid er udtømt. Og det vil vi egentlig gerne være med til at sikre. Men det kræver jo en anden form for aftaler at tale med kunden. Og det, hvis der er nogen af jer, der har en lyst til at snakke med mig om det, så vil jeg meget, meget gerne høre fra jer, fordi vi er i sådan en afsøgningsfase i forhold til, hvad der kan skabe mest mulig værdi for kunderne dybest set ved sådan en løsning her. Vi tror også på, at vi kan ved hjælp af samarbejde med IoT-sensorer kan øge kan optimere på en tømningsfrekvens i forhold til affaldsfraktionerne. Så man kan sige samspillet mellem teknologi og så det faktum, at beboerne, hvad vi kan se i vores første næste skure, jo bliver animeret eller nudget til at være ansvarlige, når de skal sortere deres affald. Altså det kommer helt naturligt på en eller anden måde af, at man ser, at den bygning, man har sit affald i, også på en eller anden måde er i hvert fald lidt anderledes end de andre huse, og jo er affald. Så den bevidsthed vil vi gerne bruge til at i virkeligheden også skabe nogle driftsbesparelser. Og sidst og ikke mindst, så er der mulighed for at lægge genbrugte solceller på taget, som i virkeligheden sagtens kunne være den lokale energiproduktion, der skulle til at dække det energibehov, der er i et fællesområde eksempelvis på en boligforening. Til sidst, hvis I kan høre larm i baggrunden, så er det mine glade børn, der kommer hjem fra skolen. Det beklager jeg, men det er godt, de er glade. Hvad hedder det? Jeg har til sidst nogle gode råd, som I kan bruge, hvis det giver mening for jer. Hvordan gøres det i praksis?
Min erfaring er, at man skal finde og motivere de rigtige partnere i værdikæden. Så man skal finde ud af andet end hvad man selv vil, men også hvad andre vil, hvad andre er drevet af, og hvad der skal til, og hvem der skal til, for at man har styr på hele værdikæden. Og så skal man spørge sig selv, om kunderne er med, og hvis ikke de er, så skal man få en kunde eller to med til at få testet, hvad der giver reel værdi for kunderne, for bygherrerne. Og så tror jeg, det er enormt vigtigt at finde ud af, der driver i en forandringsproces, hvor vi alle sammen kan have tendens til at ellers at gøre det, vi plejer. Så skal der være en circular chain operator, eller et mindre fint ord kan også gøre det sikkert. Whoops. Så er der et vigtigt punkt her, det er, vi kalder det vis din nøgne forretning, altså vi skal ture og vise os for hinanden nøgne i den forretningsmæssige forstand, at hvis ikke vi giver hinanden indsigt i vores forretninger, så har vi slet ikke mulighed for at lave de optimeringer på tværs af værdikæden, som der i virkeligheden skal til, for at vi kommer frem til et samlet set, et konkurrencedygtigt produkt. Og så det er helt afgørende, at vi har indsigt i hinandens forretninger. Og det er så afgørende selvfølgelig med den fornødne tillid, der er grundlaget for det. Og selvfølgelig også en gensidig forståelse af, at alle skal, kan man sige, alle skal tjene på det, ellers så holder det hurtigt op. Og så kan man sige, give det noget tid og noget tålmodighed, det er den anden meget vigtige ting, fordi der er ikke noget af det her, som er let eller som lige virker fra starten. Så det er vigtigt at finde ud af, om man er virksomhed, eller man er selvstændig iværksætter, som jeg er sprunget ud som. Altså, hvad kan man klare sig for? Hvor længe kan man klare sig for en iværksætterløn eller et lavt DB i en opstart? Fordi det vil det kræve, simpelthen. Jeg tror ikke på andet. Niels, det vil være nødvendigt, tror jeg, for omstillingen. Jeg har masser af spørgsmål. Ja, jeg er også næsten færdig. Jeg slutter af med at sige, tænk stort, start småt og lær hurtigt. Det er mit bedste råd. Altså, start med noget, der kan lade sig gøre. Og det håber jeg, at skuerne også kan være en inspirationskilde til. Yes. Virkelig interessant. Tusind tak. Altså, vi må lige klappe. Jeg tror ikke, jeg deler mere. Er det ikke rigtigt? Du slår din lyd fra, måske. Der er lidt ekko. Niels, hvis du slår din lyd fra. Ja. Godt. Så vi har nogle spørgsmål, og jeg vil bare sige, at det her det var jo helt klart værd at blive hængende for værdi gang 8 klokken 2:04 onsdag eftermiddag. Så bare lige sådan, altså for at tage fat i den der økonomien, hvordan ser økonomien ud i sådan et partnerskab, som I og Enemærke Petersen har? Altså, skal I betale for produkterne hos dem, eller lønner I dem, eller hvordan foregår det? Jamen, i vores tilfælde er det foregået på den måde, at alle har strukket sig enormt langt med det der, altså både med meget lavt DB eller ingen DB, og det gælder både Nedriver og Enemærke og Petersen og mig på en iværksætterløn. Så det er sådan, det foregår, at det er, at man kører, kan man sige, på lavest mulige, indtjeningskrav, man får dækket sine omkostninger sådan. Så nogenlunde, og så har man en forventning om, at det ikke vil blive ved med at være sådan. Og det skal man selvfølgelig kunne se igennem de erfaringer, man gør med hinanden, at det også kan komme til at ændre sig. Fordi ellers kan man sige, så holder det også hurtigt op. I må meget gerne skrive spørgsmål ud i chatten. Og vi har et her også helt konkret, som handler om test, altså om I for eksempel kan få udført nedbøjningstest eller noget lignende, der gør det muligt at bruge tømmer i bærende konstruktioner. Meget teknisk spørgsmål, men måske du har nogle erfaring med det?
Ja, altså man kan sige, min tilgang til det her, hvorfor bygger vi skure i det hele taget, det er fordi, at vi virkelig bevæger os en risikoklasse ned i forhold til det primære byggeri, og der er lidt færre krav også til det. Der er en anden anvendelseskategori i forhold til konstruktionsklasse, og det vil sige, vi beregner selvfølgelig konstruktion og skure, og vi overdimensionerer dem. Men vi kan man sige, bruger sjældent certificerede statikere og brandrådgiver, simpelthen fordi vi ligger i sådan en lav anvendelses- og lav risikoklasse. Og det er jo også, kan man sige, min analyse der i forhold til, hvor kommer vi hurtigt i gang. Og det har vist sig at være en meget god idé, fordi der er rigeligt med udfordringer andre steder. Anders, jeg kan se, du står ude på pladsen og er kommet med igen. Jeg er lidt nysgerrig på, altså man kan sige, lige nu i chatten, nu har vi fået den første henvendelse med en af vores deltagere, som gerne vil have alt renoveringsmaterialet fra Bornholm. Det er jo stærkt, og derfor kunne jeg godt tænke mig at vide, hvis nu at næste ikke fandtes, hvis at de blev så store, de rykkede til udlandet, eller de ikke var der, I har tid til jer. Hvad vil I så gøre med det? Altså, hvordan ser markedet ud nu? Altså, mangler der nogen, der vil gøre noget med det, eller mangler der materialer? Hvordan er dynamikken der? Jeg oplever ikke, at der mangler materialer. Men jeg har brug for flere aftagere af materialer som Niels. Så vi går jo meget gerne ind med den styrke og volumen og skala, som vi har, og gå med i nogle samarbejder som næste. Og du kan jo sige, at vores engagement i forhold til næste er, at vi er jo underleverandør til Niels i den forstand, at vi har produktion af skure og vi har montage. Og det er vores kerneområder. Og en opgave, der ligger godt hos os. Men vi har brug for flere. Om det er Niels, der bygger på og leverer hegn og bænke og udrumsinventar, eller om det er helt andre koncepter. Men jeg kan se nu, i hvert fald i vores pipeline og i de dialoger, vi har med kunder nu, at der er efterspørgsel på genbrugsmaterialer til facader, til indervægge, til gulve. Så der er en masse ting på vej. Det er jo positive nyheder. Så det er jo godt, Niels, du må udvide forretningen. Jamen, jeg kan måske supplere med at sige, at vi kommer ikke til at mangle materialer. Altså, og nu ved jeg godt, at det ikke kun er skure, men selv hvis vi byggede alle de der 300.000 kvadratmeter skure, der er brug for om året i Danmark, så vil vi kun bruge 50.000 ton træ. Så det vil sige en fjerdedel af det træ, der sådan set kommer ind. Så der er rigeligt med materialer derude. Det handler om er selvfølgelig at få dem sorteret effektivt og lagerført og hele det der, vi har været inde på tidligere, så det er tilgængeligt. Og selvfølgelig handler det så også om at bruge tingene, altså materialerne i den passende kvalitet i forhold til, hvor de bedst kan indgå. Altså, og der er selvfølgelig en kæmpe udfordring for landets arkitekter og designere og byggefolk der, og selvfølgelig også bygherrerne. Fordi vi skal jo ikke sætte kvaliteten over styr her på nogen måde. Det er jo ikke pointen. Hvordan tænker du som arkitekt af det her? Fordi det her, det er jo også, som du er inde på, det er også noget omkring æstetik, at nogle af de her skure, de taler måske mere til hjertet, end hvis man har sådan en standard stålskur. Hvor er den der genbrugsæstetikken? Hvor er den på vej hen? Kommer det til at brage igennem loftet? Kommer vi til at se mere efterspørgsel på det? Hvad tænker du om det her æstetik og udtryk, som de her ting har? Jamen generelt, altså jeg synes, der er to ting i det. Det ene, det er helt generelt, så skal vi være opmærksom på, at æstetik er en helt afgørende parameter for levetiden af bygning. Og det er verificeret ved forskning mange gange, at det der gør, at vi river ting ned i sidste ende, er om vi holder af det eller ej. Og det vil sige, at æstetikken spiller en rolle helt generelt. Vi er så i en tid i øjeblikket, hvor man kan sige, at genbrugsæstetikken måske vinder fra.
der skal modreaktioner til, og det er der forskellige holdninger til og forskellige måder at arbejde med. Ja. Men personligt må vi se, at det gør noget, at man bliver mindet om en eller anden form for forgængelighed og et levet liv, som vi andre også får rynker og hvad hedder det, gråt hår i siderne, så er det også heller ikke noget. Altså, det behøver ikke være så poleret. Men det er klart, det er jo en holdning, som man kan dele eller ej. Hvad med sådan noget? Altså... Men jeg kom med en anekdote der. Ja. Altså, det var jo sådan, da vi lavede det første skur på Holbergskolen, at de tømrer, vi havde på scenen, de var relativt skeptiske. Altså, ideen om at begynde at bygge noget med byggeaffald fra nogle af vores egne sager, troede de egentlig ikke helt på. Og da vi så står derude på byggesagen, og forældre og elever og lærere kommer forbi, og de ser det her affaldsskur tage form, jamen, så var det sjovt at se, hvordan eleverne blev enormt skuffet, da de erfarede, at der skulle stå affaldskontainere, og det ikke var et skur, som de kunne lege i eller bruge. Og det gjorde jo også, at de håndværkere, vi så har på sagen i dag, de bliver sådan helt evangelistiske, altså ambassadører, og så siger, de mærker den kærlighed, der er til det, og den æstetik, som Niels snakker om, så ingen tvivl om, at det er en super vigtig driver. Og det er det, der er med til at adskille det fra at være affald eller meget brugt til at være et smukt og et produkt, man holder af, og derfor også beskytter og værner om. Ja. Men kunne man i virkeligheden forestille, at vi har et spørgsmål her om altså hvis i virkeligheden de her materialer, I bruger til skure, om det i virkeligheden er for godt et kvalitetsmateriale at bruge til det? Altså, burde man i virkeligheden gøre noget, altså vælge en anden anvendelse, eller måske tage nogle andre materialer ind til at bygge skure, og så sige, det her træ skal reddes til nogle andre formål. Er det for godt et materiale? Hvad siger du, Niels? Jamen, det er da et sindssygt godt spørgsmål, altså, men som udgangspunkt vil jeg sige, at der er så meget derude, altså vi producerer simpelthen så meget affald, så det vil jeg ikke være nervøs for umiddelbart, men det er klart, at vi skal altid være dygtige til at bruge materialerne det sted, hvor de skaber mest mulig værdi, både i bygningen og i den enkelte case, med mindst mulig risiko. Altså, og det er jo den balance, man skal finde. Fordi hvorfor bruge et højkvalitetsprodukt, hvad hedder det, til den forkerte anvendelse? Det giver ingen mening. Godt. Vi gør jo det, at når vi har spild, når vi skærer vores tømmer op, så skærer vi jo spildet op og bruger det til beklædning. Og det kan man sige, det er jo en nedgradering af fra at være et godt stykke 5-5 tømmer. Men det øjeblik, det er blevet 1,40 langt, så er det ikke længere et brugbart spær. Så der er også noget med længde at gøre. Jeg tror simpelthen, det var rigtig godt svar på det her, synes jeg. Og jeg tænker, at det her det var vores signal til, at vi skal gå over til vores paneldebat. Fordi det her med, hvad man kan bruge materialerne til, det ved jeg, at direktør for Bornholms iværksætterhus, Carsten Olling fra Møbelfabrikken, han har i hvert fald nogle rigtig gode bud på det her. Og han er inviteret med ind i paneldebatten nu, i en virtuel paneldebat, sammen med Maj-Britt Tønnesen fra Bornholms Boligselskab. Og det vi gerne vil sætte fokus på sådan overordnet, det er, hvordan kan vi også få rullet sådan noget herud på, altså, man siger, i en lokal skala på Bornholm. I taler om den, nu har vi hørt omkring milliardbyggerier og den industrielle meget store skala, men i paneldebatten her kunne vi godt tænke os at prøve at også sige, hvordan kan man brede det her ud også i provinsen med case for Bornholm. Så velkommen til Carsten, Maj-Britt. Dejligt, at I kunne være med her i dag. Og jeg tænker lige, jeg har lovet jer, at I lige får et minut til at introducere jer selv og den organisation, I kommer fra. Så hvis du lige starter, Maj-Britt, så et minut omkring Bornholms Boligselskab og hvorfor du synes, det er interessant at sidde med her i dag. Jeg kommer fra Bornholms Boligselskab, som er en lille boligorganisation, som har omkring 1000 udlejningsboliger på Bornholm. Individuelle boliger, skal jeg lige hilse at sige. Og vi står i en proces, hvor vi er i gang med at renovere rigtig mange af vores bygninger og vores boligmasse. Og derfor synes jeg, det er jo interessant, hvordan vi kan
genanvende, måske selv i boligorganisationen, nogle af de ting, vi har med at gøre her, eller hvor det kan genanvendes andre steder i processen, som I også har været inde på her. Ja. Jamen, jeg hedder Carsten Olling, og jeg er direktør for... Der kommer lige en slide på fra Møbelfabrikken, Carsten. Men bare tag løs, mens det lukker op. Og I fik mit navn, og jeg er direktør for Møbelfabrikken på Bornholms iværksætterhus, som er sådan et hus, der kan lidt af hvert. Og man kan sige, at jeg er ligesom med i dag, fordi vi på Møbelfabrikken lige har renoveret et gammelt møbelproduktionshal, og bygget det om til et multilokale. Og der har det været vores stålsatte mål at prøve at være, Bornholms showroom for at bringe indbrugsmaterialer ind i renoveringen. Og det kan man så se lidt på de billeder her. Der er rigtig mange gode historier blandt ind i det. Men samtidig med det, så er vi jo også meget bevidste omkring det her med cirkulære fællesskaber og bæredygtig fremtid. Og der arbejder vi også med at få en forretningsplan op at stå, som kan bringe nogle flere arbejdspladser og bringe nogle nye tiltag på øen. Tak for det, Carsten og Maj-Britt. Så er vi ligesom i gang nu. Nu prøver vi at bygge bro her mellem en ø ude i Østersøen og nogle innovative virksomheder på Sjælland. Hvad skal der til for, at vi kunne se den her type skure poppe op på Bornholm i de kommende år? Jamen altså, jeg kan jo starte lidt med at sige sådan, jeg tror bare, i første omgang, så synes jeg, altså i bund og grund, de skure, som er lavet her, det er jo hammerende intelligent, godt lavet, super godt gennemtænkt. Altså hold da kæft, vi er sad og har snakket rigtig meget om det, mig og jeg. Og jeg tror i bund og grund, det bare handler om at få informationen ud, at det rent faktisk er tilgængeligt, det her. Og det kunne selvfølgelig også være fedt, hvis skurene så også var bygget af Made of Bornholm, så der var noget tilpasning på den måde der. Men konceptet er jo suverænt, så det er jo egentlig, han har sagt, et spørgsmål om at så få bragt det på banen, når vi skal planlægge de forskellige nybyggerier og renoveringer på øen. Det er jo så super oplagt. Hvad siger du, Niels? Kan man gøre det her, hvis der er, man kan sige, færre ensartede materialestrømme, hvis det er sådan lidt mere ukurant? Det er jo typisk nogle mindre skalaer, vi river ned, før vi bygger. Kan det lade sig gøre med den type ting, eller hvordan griber man det an? Jamen, altså alt kan lade sig gøre, men man skal hele tiden holde det op imod, hvad omkostningen er, ikke? Og hvad hedder det? Det vi ser stort set hver gang, det er, at der skal en eller anden form for industriel skala, en volumen til, det vil sige for hver enkelt byggeplads. Selvom det var interessant at bygge skuret af de lokale spær, så i forhold til byggeprocesser og andet, hvor der er lang tid fra spærene bliver taget ned til skuret, skal komme som det sidste, og andre årsager, så tror jeg, man skal have det centralt behandlet, prefabrikeret, og så tilbage eller ud til stedet. Og hvis det er så sådan, at bygherren har krav om, at det skal være deres egne materialer, så må man finde en smart løsning på det, på at komme og aftage de materialer, rense dem, lagerføre dem, bygge med dem, og så komme tilbage med dem, når det er nødvendigt, ikke? For at være mindst effektiv. Jeg er helt med på det. Selvfølgelig så skal det være ekstremt effektivt, og konceptet er jo også særdeles effektivt, som vi ser det herfra. Det kunne være, at man kunne nøjes med, at lågerne måske var lavet af noget bornholmsk, så der var en lille bitte historie i det. Det var bare det der lokale patriotisme. Men altså, bortset fra det, så er det jo ikke det, der det hele står og falder på. Jeg ser bare, at det her, det er jo bare en fed trend, som passer rigtig godt til den grønne ø, Bright Green Island Bornholm. Som der egentlig bare skal bakkes op om med fuld hammer. Det er meget imponerende, det som I laver. Men jeg tror også, man kunne lave et bornholmsk økosystem, sådan set, hvad skal man sige, også i selvstændigt regi, for så vidt. Det kræver bare et vis volumen. Så min pointe er bare, at lige så snart man laver det meget lokalt, så har det en risiko for at stige i pris. Mm. Ja. Og nære i, det er bornholmerne i hvert fald. Men det vi også talte om, det var jo, en ting er, at man har det i en mindre skala, men man kunne måske godt dyrke det på den måde, at man siger, jamen, vi benytter det her på Bornholm, og så, vi skal jo alligevel have fragtet materialer, om det så er nye eller gamle, til Bornholm. Så kunne man jo godt vælge at sige, jamen, hvis vi så mangler noget, hvilket vi nok vil gøre i relation til de opgaver, der nu skulle laves, jamen, så kunne man få fragtet genbrugsmaterialer fra jer, eller hvor det nu er,
i landet, så man ligesom kører det i den skala. Ja. Anders, hvad siger du? Hvordan kan vi gøre det med nogle mindre byggepladser og få det her til at fungere? Jeg er sikker på, at I må også have haft nogle sager, hvor at I har arbejdet med lidt mindre mængder og budgetter og sådan noget. Hvordan kan man komme i gang? Jeg synes jo allerede, at de her skure er jo en lille skala. Og det er jo rigtigt nok, som Niels siger, at der er nogen, at vi snakker volumener, og vi snakker industrialisering på meget af det. Men det burde jo kunne lade sig gøre, i hvert fald at lave dele af de her med de materialer, der nu måtte være tilgængelige. Men jeg vil også gerne sige, at der ligger nogle interessante potentialer i også at tænke inventar, byrumsinventar, uderum. Nogle af de ting, der er omkring de her, kan man sige, nogle af de her skure også, som måske ikke kræver samme volumen, men der er masser af idé i rigdom, kan man sige, på Bornholm i forhold til det. Og vi har blandt andet også lavet en kortlægning i regi af vores engagement med Københavns Kommune, hvor vi har regnet CO2. Vi kigger på alle de møbler, kantafgrænsninger, bænke, alt muligt andet, og prøve at lave en kortlægning af, hvad har der været her af genbrugsalternativer. Og der er et kæmpe tomrum for mig at se. Mange af de leverandører, vi bruger, når vi renoverer skoler, har ikke nogen produkter, hvor der indgår genbrugte byggematerialer. Så jeg synes også, jeg kan se, at der er et hul i markedet her, hvor man kan spille ind. Godt, der er spillemuligheder, spillerum. Maj-Brit, hvad tænker du? Du sidder jo med 1000 lejere i nogle boliger på Bornholm. Hvis man skulle gå ud og overbevise dem om, at det var de her i sådan et flot genbrugsskur, som man skulle opføre næste gang, der skal laves noget udrum ved jeres byggerier. Hvad er det, du tænker, hvad vil du sige til det? Eller hvad er det for noget værdi, du vil tænke, der er ved det her, som kunne gøre, at det var interessant? Det, jeg tænker ind i, det er jo, vi skal jo selvfølgelig hele tiden tænke økonomi i det også. Så det nytter ikke noget, at det er væsentligt dyrere, end hvis vi går ind og bygger nyt. Det har Carsten og jeg også siddet og talt om. Men der er også noget æstetik i det. Det her med, at jeg synes jo, de ser fantastisk ud, de der skure. Der er noget lækkert, og det er jo også det, vi kan høre, det her med skolebørnene, der blev kede af, at det skulle være til affaldssortering, de her rum. Fordi at, de vil godt bruge dem til noget andet. Og det tror jeg også, at mine lejere, de vil, hvis jeg kommer og tilbyder dem. Jeg kan faktisk sige, at vi skal i gang med at bygge nogle skure, og jeg er meget inspireret af det her, fordi jeg tror virkelig, det kan være, jamen, det kan være starten på et eller andet. Det vigtigste for mig er bare økonomien, at den ligesom også kan holde. Men det er også det fede ved det, fordi det, jeg synes, der var så stærkt, at lige kom op også, som Niels var op med, det var jo den der form for total økonomi. Det var den, der egentlig, jeg synes, jeg slår hovedet på sømmet, ikke? Fordi at når først man har fået skuret op, jamen så over levetiden, så kan det er jo ligesom, da vi alle sammen skulle til at investere i LED-belysning, der var jo også ved at falde ned af stolen, da vi skulle lave engangsinvesteringen, ikke også, men så 4,5 år efter, så begyndte vi nærmest at køre gratis belysning, og det er jo sådan set lidt det samme, vi har med at gøre her, at der ligger en større engangsinvestering, men over tid, så har du tjent den hjem, og det er jo sådan set jo ganske fornuftigt, altså. Og så får man så ovenkøbet også et helt andet produkt, end et eller andet standard trist at kigge på. Og det er jo også det, jeg kan tage med ind i, fordi for os er det jo også vigtigt, at de drifter vedligeholdsmæssige udgifter, de bliver holdt lave. Så gør det knap så meget, måske, at engangsinvesteringen, den er lidt dyrere, altså, som sagt, fra starten af. Jeg synes, designet holder jo, så det er jo nok også 20% fedt. Det er også fedt. Men ellers er der måske nogle perspektiver for at udfordre Niels på noget medbyg. Hvor I får leveret de store linjer, altså bindingsværket, og så har man måske muligheden for at lave nogle af de her indfyldselementer af lokale materialer. Det går der sagtens ikke nogle perspektiver der. Så har I styr på, at fundamentet står, som det skal være, og udhænget er, som det skal være,
Og ellers så, hvad siger du til det, Niels? Jeg synes, det lyder spændende. Det kunne man sagtens forestille sig. Man kan også forestille sig, at I havde en masse røde teglsten liggende over på øen, som ligger klar til at blive lagt op. Altså, så det handler jo om at finde ud af, hvor er det, det giver mening i forhold til, at det ikke pludselig, kan man sige, driver prisen et sted hen, hvor vi ikke vil være. Jeg er bare sindssygt glad for at høre, at der er nogle gode bygherrer til stede, fordi, og det ved jeg godt, at de fleste jo er, men i praksis ser vi bare ikke i udbuddet. Maj-Britt, nu bare lige for at vende tilbage til økonomien. Endnu, i hvert fald. Så det er bare en sindssygt vigtig pointe, bare min lille sidste pointe også, for at det ikke kun handler om næste skur. Altså jeg ved, Fischer Lighting er ude med et belysningskoncept med genbrugte lysarmaturer, og de møder igen og igen den problematik, at de står med det produkt, mange kunder egentlig gerne vil have, men fordi udbuddet er baseret på laveste pris, så er det meget, meget svært for dem at vinde. Men der mangler jo de der alternative portaler, eller den... Altså, udbuddene. Netop, men der, det er jo klart, der ligger jo, altså, plejer er jo stadigvæk også en hård modspiller i alt det her. Alternativerne i forhold til lavest fællesnævner er selvfølgelig også stadigvæk, altså det er så indgroet, det er så hyper indgroet stadigvæk i branchen. Altså jeg vil sige, bare det, at vi på Mølfabrikken skulle renovere den gamle produktionshal og skulle skaffe genbrugsmaterialer, altså det har jo været en rejse uden lige. Der var jo ikke på nogen, der har ikke været nogen, hvad skal man sige, håndværker, der har turet byde ind på noget som helst af det her. Og derfor så har vi jo lavet, for eksempel i det her tilfælde her, der har vi jo lagt det op og sige, okay, vi har nogle firkanter. Det er sådan noget, som håndværkerne de forstår. Dejlige firkanter, man kan sætte en pris op på, og så kan vi køre prisen på den måde der. Det er de dejlige trygge ved. Og så alt det andet, det har de jo stået af på, fordi hvis de skulle byde ind på at lave en væg af genbrugstræ fra en gammel gård i Klemmesker, som er nedbrudt, og vi har så også skåret det hele op og bygget det op, jamen altså, det er de jo aldrig nogensinde vil tørre at sætte en pris på. De vil i hvert fald overkalkulere helt vildt, for de ved ikke, hvad de har med at gøre. Og det har været, der har vi haft en masse erfaring med det her. Og det viser også bare, at selvom det er nogle dygtige holdmærker, vi har på Bornholm, og måske også intentionerne er der, vi er bare så lidt inde i de her, den nye måde at gøre tingene på. Der er så meget erfaring, og der er så mange kalkulationer og regneark rundt omkring, som slet ikke er parat til at tage opgaven rigtigt endnu jo. Så der ligger helt klart en fase her, og der skal der så gøres et ekstra nært stort stykke arbejde i at få synliggjort de her alternativer, som jo viser sig long run, måske endda at være den billigste løsning. Jeg kunne godt lige tænke mig at holde jer fast på det med økonomien. Nu sidder du på pengekassen, Maj-Britt, og har nogle lejer, du skal forsvare dig overfor. Niels, du har sådan nogle fine grafer. Jeg kunne ikke lide, der står ikke noget tal på, men jeg synes sådan, der stod et eller andet måske lidt 30-40% mere pris, men jo så tjener som tjener sig hjem på den lange bane. Er det en måde, som I kunne forestille jer, at I går ind og arbejder med sådan her type investeringer på, Maj-Britt? At man betaler lidt mere nu og her, og så bliver det lidt mindre på den lange bane? Ja, det tænker jeg faktisk. Netop fordi vi er enige i, jamen, så er det engangsinvesteringen fra starten af, og hvis vi så kan holde de drifter og vedligeholdelsesmæssige udgifter nede, det er jo også en del af den husleje, som man betaler, så giver det rigtig god mening. Og når man så får sådan noget materiale her, frem for måske at få et blikskur, som vi lige snakkede om før, jamen, så kan vi sagtens få det til at hænge sammen. Ja. Og jeg tror også, at det her med, at man som lejer, man passer bedre på tingene, når det er noget lækkert. Altså sådan tror jeg, vi alle har det som mennesker. Når vi ligesom kan se og mærke, og der er noget, ja, der er noget nostalgi indover, det betyder også noget. Og vi vil måske også godt betale bare en lille bitte smule mere for at få det. For netop for designet og for det helhedsindtrykket. Det kan godt være en 50'er mere hver måned i en livstidskalkulation. Det er jo klart, at vi taler økonomi, og når vi i hele taget taler byggeri på Bornholm, der skal man jo lige nu være meget glad, hvis man overhovedet kan få fat i en håndværker inden for de næste 6 måneder. Det er bare, nu nævner du medbygger, Anders, og jeg sidder også lidt og kigger, vi har nogle nedrivningsfirmaer inde i det, og jeg ved, I har nogle andre erfaringer også, Carsten. Hvem er det, der i praksis kan udføre det her? Hvad er det for nogle medarbejderprofiler? Er det top-tunede håndværkere, eller er det nedriver, eller er det ufamulært? Fordi det må også være en vigtig del af nøglen til det. Jamen altså, det er jo lidt en sjov ting, altså, når vi har den her situation på Bornholm, hvor der er faktisk mangel på håndværkere. Men det er klart, når man sådan skal være first mover i det her, så den måde i hvert fald, vi kunne få økonomien tænkt sammen på, det var jo at sige, jamen, de her, hvad skal man sige, konventionelle firkanter, som alle er trygge ved at byde ind på,
i udbuddene, og så slås de jo bare, som de plejer. Det er jo fint nok. Og så var der så det, som er svært at sætte pris på. Altså det, vi har faktisk måtte løse det ved at ansætte vores egen lille team af. Og der har jeg haft nogle, blandt andet nogle unge mennesker til at hjælpe mig, som måske har lidt udfordringer i hverdagen. Og den vej igennem kunne bruge deres krudt og arm og ben på at hjælpe os med at komme lidt mere i mål økonomisk på noget af det her. Fordi det har jo altså været en omkostningsfaktor gange 10 i forhold til bare at ringe til bygmand og så få et læs gips ind af døren. Men det vil vi bare ikke i det her projekt her. Så vi har også prøvet at lege lidt mere, om vi kunne samarbejde med nogle værksteder igennem FGU, igennem produktionsskolerne. For at de så også kan få noget erfaring i virkeligheden, i stedet for at sidde på de der lidt lumre værksteder rundt omkring, og så komme ud. Og det har faktisk været synes jeg, en sjov erfaring, vi har haft der, og haft dem med også i det. Så alle har egentlig vundet lidt på det i vores lille mini eksperiment her. Godt. Jeg tror, vi simpelthen er ved at være kommet omkring det her skur på rigtig mange måder. Og jeg ser sådan en lille, jeg kunne se, der var lidt lys i øjnene hos dig, Maj-Britt, at det her det måske rent faktisk kunne være noget, vi kunne være skønt, hvis vi kunne få lov til at se sådan et skur på Bornholm inden for de næste år. Så jeg tror simpelthen, at jeg vil sige tak for jeres bidrag her til paneldebatten. Og jeg vil også gerne sige tak til alle deltagerne for at have været med på det her interaktive format og stillet spørgsmål og leget med på kommunikationen. Vi kommer til at lave en opsamling på dagen i dag, og der, hvis der er nogen her efterfølgende også, der har nogle spørgsmål eller kommentarer eller et eller andet, så skriv det afsted til G21 eller til Rosiv. Og så kommer der en skriftlig opsamling, der bliver sendt ud. Jeg synes det er spændende at se, hvordan at det her felt det er rykket fra en masse eksperimentelle projekter og en masse foredrag og lektion omkring det til, at man kan stå ude på en skole på Frederiksberg og vise så flotte resultat frem. Så jeg synes, der er sådan lidt håb i byggeriet for, at man kan gå den her mere cirkulære fremtid i møde, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Så jeg tror bare, vi vil sige tusind tak til alle for at være med i dag. Jeg ved, Rosie, hun kommer lige nu. Nej, jeg vil bare være med og sige farvel og tak, fordi det har været super godt. Og tak til Anders og Niels, ja, og de to paneldebattører derude på siden af. Ja. Ja, så tusind tak for i dag, og have det godt derude. Hej. Tak for i dag. Hej.